I 2015 tog jeg til Rusland på en research-tur. Der mødte jeg lederen af Kunstakademiet i Perm, som er en by, der ligger ude i Uralbjergene. Og det blev så starten til det projekt, som kunstprojekt, som jeg åbnede i Perm ved Uralbjergene i maj 2017. Jeg tog hjem til Danmark og igen med mit materiale og arbejdede videre med det og skabte så 7 stilværker, som er inspireret af den russiske farvesymbolik, den kristne farvesymbolik, er inspireret af den russiske ikontradition, hvor jeg med udgangspunkt i nogle røntgenbilleder, der er taget af de 7 udvalgte træskulpturer, har arbejdet med at symbolisere den, hvad skal man sige, indgang til fortolkningen inde i skulpturen. Of course, this exhibition that we're going to open is a new highlight in the relationship between the Kingdom of Denmark and Perm. And Ingrid is an excellent artist in her own right. But Ingrid, what we have done here is unique. I would also say tusind tak til Thomas Winkler og Galina Simonovald for at gøre det her muligt, og til Permanent for at kunne skabe historien sammen, og for galleriet her, at vi har fået lavet den her udstilling. Til selve åbningen i maj måned blev min udstilling meget, meget flot modtaget. Der var stuen fyldt i Perm State Art Gallery. Der kom kulturborgmester og minister, og der kom presse, og Danmarks Radio ringede. Og det var selvfølgelig dejligt at mærke, at der var interesse for det her kulturudvekslingsprojekt, det her kunstprojekt, som også var vigtigt for mig som person, fordi at jeg var en rejse ind i et kristens ståsted, som jeg synes har været meget berigende, og det har været en rejse sammen med balletdanserne på Permballetten, hvor jeg synes, det har vist, hvor fint kunsten kan gå ind og få en fortællingens essens ud.